Hej sammen, velkommen til SwaggyBoys.dk. Som I kan se, så er jeg blevet klippet. Jeg sidder her på Gran Canaria i min luksussofa. Og i dag så skal vi lave house tour, eller i hvert fald en halv en. Fordi min familie er her også, og de vil helst ikke blive filmet. Så jeg laver den anden halvdel i morgen. Men så lad os bare begynde. Det her, det er den luksussofa, jeg lige har fortalt jer om. Rigtig comfy. Så er der et morgenbord her, hvor vi sidder og spiser morgenmad og sådan noget. Så er der endnu et bord herinde, og et stort fjernsyn, og endnu en lækker sofa med en bold i. Så er der en masse slik, og endnu et morgenbord, og køleskab, nogle skuffer med knive og gafler og sådan noget i, og glas og sådan noget heroppe. Så herinde der sover vi. Stort spejl, Pac-Man, spøgelse, tøj, meget rodseng, bøger og en luksuslampe. Det er lidt svært at se på den her lampe, fordi det ser lidt mærkeligt ud på video. Men man kan justere på lyset, bare ved at trykke på den. Det er virkelig fedt. Nå, men jeg laver resten af videoen i morgen. Og tusind tak fordi I så med, og husk at like og subscribe, jeg sagde lige virkelig mange gange. Og husk at like og subscribe.